Hey, hvad så folkens? I dag laver vi en Q&A med Chris Gaming. Ja. Jeg skal nok sætte en link. Trolle, er du lige så god? Ja. Det er Troels Christoffersen. Ja. Ind på YouTube. Jeg var den første YouTuber. Og så kom jeg. Ja, fuck du næste svin. Jannik har haft en YouTube-kanal længere end dig, klassen. og så kom jeg med på den. Jamen, jeg har haft mine 2 måneder. 3 måneder måske. Jannik har haft den i over et år. Og så kom jeg med på den, og der har han haft den i 9 måneder, tror jeg. Okay. Nå, men jeg har fra min Snapchat, jeg har spurgt nogle af mine fans, som jeg så læser op til... Men I skal ikke se de der snaps. Nej, det må I ikke. I så ved, hvad jeg hedder. Ja. Hvad hedder den på det? Vi skal jo ikke sige din spade. Nå, men første spørgsmål. Har du, hvad hedder din bedste ven? Er det der inde på YouTube? Skal I lægge det der inde på YouTube? Ja. Min bedste ven, det er Jannik. Det er også derfor, jeg deler kanal med ham. Og hvis I har set vores... Min bedste ven er min hund. John Faxe Jensen. Nej, det hedder han fandme ikke. Det hedder jeg kalder navn. Et mere spørgsmål. Nu regner det også. Det gør du sgu da ikke for en skid. Det er jo storm, din spade. Det er vinden. Ja, det Der! En hund! Nå, der. Ja, inde i klasse. Nej, der på gulvet! Nå, der. Den skal dø. En død hund? Ja. Nå, anden spørgsmål. Og vi stiller 5 på den her video og 5 på den anden. Hvad skal man inde på det? Det er ikke spil. Der er fandme nogen derinde. Er det? Lige meget. Nå, tredje spørgsmål. Ja. Hvad er det? Nej, er vi ikke... Du stiller Anden. første spørgsmål, så er det anden. Anden spørgsmål. Anden. Andet spørgsmål, det er... er du til piger eller drenge? Det ved vi alle sammen godt. Drenge. Nej, jeg er til piger. Nå, piger. Eller noget. Til sådan nogle pigedrenge. Nej. Nu kommer der en nære. Hvorfor du ikke det? Hvad får jeg også et spørgsmål? Bare lige et, inden jeg tager hjem. Nej. Jo. Okay. Hvorfor har du cykelhjelm på? Ja. Fordi jeg er swag. Det er helt både swag og cykelhjelm. Så tredje spørgsmål Ja, til mig. til ham. Som I nok kan se, så... Hvilken skole går du på? Ja, Bolleslev skole. Det hedder den ikke. Hvad hedder den så? Bolleslev by. Ja, Bolleslev Byskole. Bolleslev byskole, så. Okay. Hvis man skal være så fancy. Tredje af 4 spørgsmål. Hvilken vej ligger Bolleslevs største bushalløj? Stå på virksomhed. Det kan jeg ikke huske. Det skal du. Nej. Ej, det er... det er... Hvad det hedder? Det er du sgu da ikke, Troels. Det er Stadionvej. Stadionvej? Ja, det er der, hvor man bliver hentet hver gang. Nå, der. Jeg tror også, det er det eneste, faktisk. Men det er så. Nej, der er også en på skolen. Ja, okay. Så er der en med et eller andet Men sted. det der, det er den største. Det er den mest kendte. Okay. 5. spørgsmål, er det ikke det? Jo, 5. spørgsmål. Sidste for den her video. Hvad er Troelses? Eller hvor mange dyr har Troels derhjemme? Ja. Lad mig se. 1. No, bitch. No, bitch. 2. Hvad? 2. Har du har den hund, og hvad har du mere? 10. 11 høns. Nå. Det er 2 arter. Så slutter vi af for den her video. Husk, nej, ikke nu. Stop fandme, hvad helvede, mand. Hvis du skal gå ind Husk på... at abonnere Troels Christoffersen. Bare Ja, søg- jeg lægger link i beskrivelsen. Bare søg på Troels Christoffersen. Og ved mig, der skal I bare søge på Elite Boys. Og det bliver skrevet ned i beskrivelsen. Og så skal... Der bliver Og sikkert Troels link. Christoffersen. Ja, det skriver jeg også dernede. Og Elite Boys, og så hedder den rigtige Chris MD. Med Chris K. Ja. Og så kommer der rigtig... Og 2 F'er. Ja, jeg skriver det ned i beskrivelsen, så kan I se det, så kan I selv søge på det. Ja, og hvis I vil abonnere til mig, jeg laver mange videoer. Og der er også mange subs, men du har mistet nogen. Ja. Jeg havde 50. Jeg havde en af 100, men jeg mistede 50, Ja, det så havde jeg er nede på 10. Han havde 15 før. Fordi han er springet.
Det er fordi, jeg er bedre end Christian. Det er fordi, han går ind til... Han plejer at sige mig, mor, kender du nogle folk, der vil abonnere mig? Nej, altså. Troels, du er bare sur over, at jeg har mange flere subs end dig. Jeg har over det dobbelte af dig. Nej! Jeg har 44, og du har 10. Bing! Ja, 9, så har jeg over Jeg fik en snap fra en eller anden af mine fans. Vi ses. Ja, vi ses.